Hej, jeg hedder Maria, og jeg er mentor i fysisk og mental sundhed for soloselvstændige kvinder som dig. Du har sikkert en travl hverdag, hvor du jonglerer en masse kasketter, som du skal have til at gå op. Du er jo både direktøren i dit firma, måske er du også regnskabsmand, SoMe, content udvikler, og så er du måske også mor eller partner, søster, veninde osv. Alt det her, som du skal have til at gå op. Samtidig med, at du, ifølge mig, også skal prioritere din fysiske og mentale sundhed. Og højst sandsynligt nok også ifølge dig selv. Måske er der en grund til, at du blev selvstændig i det hele taget. Om det er så fordi, at du stod i en situation, hvor du blev nødt til at lave dit liv om fra den klassiske 8-4 job, eller du måske kunne mærke helt fra starten af, at det var vigtigt for dig at have plads til dig i din hverdag også. Der er i hvert fald rigtig ofte en sundhedsmæssig årsag, som både kan være fysisk eller mental, som er som sagt årsagen til, at du blev selvstændig. Og det er her, at jeg rigtig gerne vil hjælpe dig på vej, fordi jeg ved, også som soloselvstændig kvinde, hvor svært det kan være at jonglere det hele. Og selvom at jeg arbejder med sundhed, så kan det stadigvæk til tider være svært for mig at huske at holde mig som den første. Fordi at hvis jeg går ned, så går det hele ned. Så det er bare pissevigtigt. Derfor har jeg altså udviklet den her lille video til dig, hvor jeg vil forklare sådan de her 3 grundsten til, hvordan at jeg holder min sundhed for øje, når at tingene kan være svært og udfordrende, og jeg så bliver ved med at huske at bevæge mig. Dermed ikke sagt, at jeg bevæger mig hver dag, og i nogle perioder bevæger jeg mig mere end andet, men det er blandt andet noget af det, som jeg kommer ind på i de 3 grundsten, søjler, hvad end du nu kalder dem. Jeg sørger simpelthen for, som det første, at have en sundhedskontrakt med mig selv. Det vil altså sige, at jeg går ind og kigger på, hvad det er for nogle værdier, jeg har. Så det du skal gøre, det er, at du skal kigge på, hvilke værdier har du. Og måske ved du ikke, hvad for nogle værdier, altså livsværdier, du egentlig har, sundhedsværdier. De spiller sammen, om du kigger på dem i forhold til din sådan generelle livsstil, det generelle, du gerne vil med dit liv, eller du går mere specifikt ind og kigger på den i forhold til dit sundhed. Det gør ikke den store forskel. Måske vil du ligefrem opdage, at det nok hænger lidt sammen. Så kigger på ens værdier. For mig ligger der altid den her med kærlighed øverst. Det er rigtig fint at have cirka 3 værdier, som du føler, at det er dine. Og det må gerne være et arbejde, som tager noget tid. Så få fundet en liste et sted, der findes tons ude på internettet, som du kan bruge til inspiration omkring, hvad for nogle livsværdier der kan være. Og så prøv at snævre det ned til først 10, som du ligesom kan mærke, okay, dem her, det kunne godt være spændende, det er noget, jeg synes, der er vigtigt for mig. Bagefter snæver de 10 ned til 5. De 5 vigtigste af de her 10, som, okay, dem her, måske holde dem op over for hinanden, hvis der er sådan, du er lidt svært ved at finde frem til de vigtigste. Hold dem op over for hinanden. Find de 5 vigtigste. Og hvis du kan, så herfra få fjernet 2 mere, så du kun har 3 tilbage. De her 3 livsværdier, altså værdierne for dig, det er det, som skal være med til at hjælpe dig i forhold til, når du skal have fundet din motivation. Så som sagt, noget af det, som jeg altid har med mig, det er det her med kærlighed. Og kærligheden er i forhold til mig selv, og det er i forhold til min familie, og det er i forhold til alle dem, jeg ligesom sådan har nær, om det er sådan småt bekendte, eller det er måske nogle kolleger, veninder osv. Så det er kærligheden. Og grunden til, at den ligger så højt, jeg tænker egentlig, det gør for mange, men grunden til, at det for mig ligger så højt, det er, fordi hvis jeg glemmer kærligheden til mig selv, så kan jeg ikke levere kærligheden til de andre. Så derfor er det altså den, som altid ligger øverst. Fordi jeg ved med mig selv, at hvis der er sådan, at jeg ikke får motioneret, så er jeg bare ikke den bedste udgave af mig selv. I hvert fald sådan, som jeg gerne vil være det. Og det er ikke altid, som sagt, at man får motioneret, eller hvad det nu end er, man har brug for at være den bedste udgave af sig selv. Men det der med, at man ligesom har det for øje, at man ved, det er det her, jeg gerne vil. Jeg vil gerne levere noget kærlighed til mig selv. Jeg vil gerne være kærlig over for mine børn, for min partner, for min søster, eller hvem det nu måtte være. Det er rigtig vigtigt for mig
og være kærlig og være i gode relationer, så skal jeg jo selvfølgelig starte med mig selv. Jeg kan ikke give, hvis der er tømt i overskudskassen, så er der ikke noget at give af. Og sådan skal du ligesom få kigget på alle 3 værdier, fordi det er de her værdier, som er super smarte og egentlig også afgørende for din motivation. Fordi når du har fundet dine værdier, så trækker du dem med over i din motivation. Ligesom prøv at trække ud det her, som jeg fortalte lige før med mit eget eksempel, med at hvis det er sådan, at jeg ikke er god ved mig selv, og for mig er god ved mig selv, det er altså at få motioneret. På hvilken som helst måde det nu er, at jeg lige har brug for. Men hvis jeg ikke gør det for mig selv, så er jeg bare ikke lige der, hvor jeg skal være, når ungerne kommer med frustrationer eller kederlighed, eller de overhovedet heller ikke har nogen form for overskud. Så kan jeg i hvert fald ikke være den, der tager over. Og det viser sig så fint. En gang imellem siger min mand til mig, Maria, nu skal du vist ud og løbe en tur. Og det skal jeg. Og det kan jeg også godt selv mærke, men det er det der med, at man vil gerne være der. Man kommer sådan lidt i konflikt. Hvad er det nu lige, der er det vigtigste? Jeg skal jo gerne rumme mine børn. Eller hvad det nu måtte være for en situation. Men det er bare nemmere, når sådan, at jeg lige har sat mig selv først. Så dine værdier tager du med ind i din motivation, fordi det bliver din motivation at have dine værdier for øje. Så gå fra dine 3 værdier, få brækket det sådan lidt ned i, hvad er det så, jeg skal huske, når det er, at jeg egentlig skal motionere. Hvad er det, at jeg så skal gøre? Hvorfor er det, jeg skal gøre det? Men det er fordi, at jeg gerne vil være den her gode mor. Det er fordi, jeg gerne vil præstere godt på mit arbejde. Det er fordi, jeg har brug for noget energi til den lange dag, som er fyldt med alle de her møder, eller børn, der skal overleveres og hentes ind igen, eller madlavning, eller whatever det nu er, du har brug for i din hverdag. Og derudfra kan du så igen brække det ned i din målsætning. Hvad er det, jeg gerne vil? For det er super fint at have nogle små mål, også sikkert som du har i forbindelse med dit virksomhed. At der er måske nogle pengemæssige mål, du gerne vil, eller et kursus, du gerne vil udbyde, eller du vil gerne prøve at tiltrække noget nyt, eller mere af det samme. Hvad end det er for nogle mål, du sætter for dig selv der i din virksomhed, så laver du nok højst sandsynligt nogle små delmål også, så du ikke skal sluge elefanten i et hug, men altså lige tager nogle små bidder en gang imellem. Og det er her, som sagt, hvor din målsætning kommer ind. Så hvis du for eksempel kigger på din sundhedsmæssige målsætning, hvad er det, du gerne vil opnå? Vil du måske gerne i gang med at få bevæget dig, lad os sige 2 gange i ugen? Herfra går du ind og får lavet det til noget konkret. For lavet, hvis du kender SMART-modellen, gør du højst sandsynligt, så brug den til at sætte din målsætning op. Når du laver en målsætning, så har vi ofte tendens til at kigge lidt sådan på nogle yderstyrede motivationsfaktorer. For eksempel, at det har Maria lige sagt til mig, at det skal jeg gøre. Eller jeg ved faktisk godt, at det er sundt at bevæge sig så og så meget om ugen, om måneden. Så det må jeg hellere gøre. Men der skal du trække din motivation, dine værdier ind. Så pas på. Det kan være rigtig fint nogle gange at blive drevet videre af noget ydre. Det kunne være, så når jeg min omsætning, eller så har jeg vundet det væddemål, eller hvad end det nu må være. Men de grundlæggende, de her dybe indre motivationsfaktorer, det er dem, der får dig videre på de der gråværsdage. Så sørg for at have dem med. Det var første pind. Det er altså den her sundhedskontrakt. Så når jeg har alle de her 3 ting, jeg har mine værdier, jeg har min motivation, og jeg har min målsætning. Jeg kan printe den ud og hænge den op på min væg, og så har jeg ligesom det, der hele tiden guider mig. Jeg ved, okay, i dag er der bare ikke overskud til at komme ud og løbe en tur, for eksempel. Jeg har ikke tiden, jeg har lige den her arbejdsopgave. Okay, fint nok. Måske går jeg bare lige en tur rundt om blokken, og så sætter mig ind igen. Eller måske lader jeg helt være, fordi jeg ved, at i morgen eller i overmorgen, så har jeg styr på det igen. Jeg har den her sundhedskontrakt med mig selv, og den har jeg tænkt mig at overholde. Det næste, det er mindful movement. Og hvis du googler mindful movement,
så er det rigtig meget i forhold til det her med sådan noget som yoga og blidestræk og noget vejrtrækning. Og det er også pissegodt. Men for mindful movement, for mig, er meget mere end det. Jeg elsker at smide mindful movement ind på for eksempel min løbetur. Det handler i bund og grund om, at du ligesom slår 2 fluer med et smæk. For mig. Det kan man gøre, som det passer. Men for mig handler det altså om, at jeg både får motioneret, og jeg får ligesom tømt første etagen. Enten så får jeg gennemarbejdet alt det, der ligger deroppe og rumsterer. Det kan være arbejdsmæssige opgaver. Det kan være i forhold til igen børnene. Det fylder rigtig meget for mig lige for tiden. Det kan være en konflikt med min mand, eller med min søster, eller med en veninde, eller whatever. Men andre gange er der altså også bare helt ro. Og nogle helt tredje gange, så har jeg måske altså også bare brug for at smække noget musik i ørerne, eller en lydbog, eller et eller andet, så skal jeg slet ikke forholde mig til noget. Men mindful er jo egentlig det her med at være bevidst. Så hvis du blot mærker efter, når du bevæger dig, så skaber du også en rigtig god forbindelse til din mavefornemmelse. Så du vil sådan stille og roligt begynde også at finde ud af at mærke efter, hvad er det egentlig, jeg har brug for? Hvad skal jeg svare i den her mail? Hvis du er sådan lidt i tvivl, jeg kan mærke, at jeg burde gå den her vej, men har lyst til at gå den anden vej, så kan du altså skabe en ekstra god forbindelse ved at netop at bevæge dig. Så det her med at finde ud af, okay, nu står jeg i en eller anden svær situation, og den behøver ikke at være altså store livskriser. Små, bitte beslutninger, som skal træffes utrolig mange gange i løbet af din arbejdsdag. Dem kan du simpelthen få rusket lidt op i ved at bevæge dig. Og det behøver altså ikke være en halv eller hel time. Det kan sagtens bare være 5 minutter. Rejs dig op. Gå op og ned ad trapperne, som du måske har i dit hus, eller som sagt gå rundt om boligblokken, eller hvad du nu har mulighed for. Kom ud og bevæg dig i 5 minutter. Og prøv så at sætte dig ned igen til det, du ligesom arbejder med, og se om du har fået en lidt anden syn på det. Så mindful movement er det her, som sagt, med at man kan slå 2 fluer med et smæk, få motioneret, og man kan få ro på første etagen. Fordi det er bare videnskabeligt bevist, at når vi bevæger os, så får vi også bedre sådan, vi får mere energi, vi bliver mere kreative, mere produktive. Det er nemmere sådan at takle de her svære ting, eller vi er ikke så svære igen, det der med, at det er bare, der er et eller andet, der lige rumsterer, jeg ved ikke lige helt, hvilken vej jeg skal gå. Så ud og få dig bevæget. Så mindful movement er at være bevidst omkring det, du gør. Lyt til din krop. Mærk efter, hvad det er, den prøver på at fortælle dig, og så gå med det. Når du bliver rigtig god til mindful movement, så vil du også blive rigtig god til at lægge mærke til, okay, det kan godt være, der står på mit skema, at i dag, der skal jeg styrketræne derhjemme i 30 minutter. Men det er ikke det, jeg har brug for. Jeg har brug for at gå en tur, jeg har brug for noget yoga, jeg har brug for at svømme en tur, eller hvad det nu er, at du elsker at gøre. Så kan du simpelthen mærke, hvad du har brug for. Fordi jeg tvivler på, at du lige nu er ved at træne op til Miss Bikini, eller et eller andet, hvor du virkelig skal lægge dig i struktur, for så skal du måske hoppe videre fra den her video i hvert fald. Jeg taler til dig, som egentlig bare har brug for at styrke dig nu, blive pissegod, endnu bedre til det, du laver, ved at simpelthen at give dig selv den plads, du har brug for. Og ved at tænke i det her med, at du rent faktisk får mere energi, du bliver mere produktiv og kreativ, når sådan, du får bevæget dig også i løbet af din dag. Men også dig, som netop også har det her udgangspunkt lige nu her, du vil gerne blive ved med at lave det, du vil i fremtiden også. Og vi ved jo godt, at når sådan, at vi kommer på den anden side af i hvert fald 40'erne, men også lang tid før, helt ned omkring de 25 faktisk, så begynder vi stille og roligt at miste muskelmasse. Vores knogler bliver stille og roligt sådan mere og mere porøse, det kan vi altså holde lidt væk. Ude i strakt arm eller ligefrem gøre tingene bedre for os selv ved at lave forskellige former for motion. Styrketræning er bare mega vigtigt for os. Vi skal ud og have noget luft til knolden. Og vi skal også gerne have gang i noget vaskulært, altså få gang i hjertet, så vi får pulsen op. Så med at få kigget på, hvordan kan jeg få inkorporeret nogle af de her forskellige ting, så jeg gør noget godt for min krop på alle plan. Vi er ikke delt over her. Den hænger sammen med resten. Hoved og krop er ikke 2 forskellige ting. Det er én
krop. Den sidste pæl, det er mindset. Dit mindset er, jeg skulle til at sige pisse igen, men det er bare mega vigtigt. Fordi jeg ved udmærket godt, at du ikke snakker til dig selv, som du nok vil gøre til din bedste veninde, men det vil jeg virkelig, virkelig opfordre dig til at prøve af. Snak til dig selv, som du vil gøre til din bedste veninde, eller bare en hvilken som helst veninde, du har, hvor du er opbakkende, og hvor du egentlig godt kan forstå, du har da en hård periode lige nu. Måske du faktisk bare skulle ligge dig ned på sofaen, og så lige tænde for Netflix, eller hvad du nu tænder for, og så bare ligge der. Fordi du vil også opdage, at når du giver dig selv lov, så har du nok ikke brug for 2 dage. Måske har du faktisk bare brug for 2 timer, eller 2 afsnit, eller hvad det nu er. Måske har du brug for en hel dag, eller 2 dage. Men tendensen er bare, at vi hurtigere kommer væk fra sofaen, eller hvad det nu er, man gør, i forhold til, hvis der sådan, vi ikke giver selv lov. Hvis der sådan, vi bliver ved med at slå os selv oven i hovedet med den her dårlige samvittighed omkring, du burde jo. Du kan da ikke tillade dig at ligge her. Det kan du ikke gøre. Du skal arbejde, du skal knokle, du skal gøre rent, du skal vaske tøj, du skal lave aftensmad. Nej, du skal faktisk lytte til dine egne behov. Men omvendt, så gør den gode veninde jo også det, at den udfordrer. Den gode veninde siger jo også til dig, når er sådan, okay, nu har du så lagt der på sofaen i 2 dage eller 2 uger. Du skulle så også lige komme i gang igen. Du havde jo et mål. Prøv lige at kigge på din sundhedskontrakt. Hvad er det, du gerne vil? Det opnår du ikke ved at ligge der. Så det er den her gode veninde, som både er opbakkende og støttende, og som presser en. Og så er der også den sidste, som gør dig nysgerrig. Måske fordi, at den her gode veninde gør tingene lidt på en anderledes måde, eller har opdaget et eller andet, en ny trend eller et eller andet. Så det her med at holde dig selv nysgerrig. Bliv ved med at udfordre dig selv. Det gør du sikkert også i forhold til din virksomhed. Lige tænker, det der kunne jeg jo også lave. Eller altså den der popcornhjerne, som jo hele tiden gerne vil opfinde og afprøve ting. Gør det samme med din sundhed. Det kan godt være, at du har gået til ridning og dyrket yoga og svømmet de sidste 15 år. Det kunne jo være, der var noget andet. Fordi nu er det her ved at hænge dig langt ud af halsen, og du har ikke noget drive på det længere. Så prøv noget andet. Der findes et utal muligheder for bevægelse, du kan hoppe ud i. Der er jo, jeg kunne jo sige alle mulige spændende ting, men hvis du er i tvivl, så Google for guds skyld. Men altså, du kunne jo gå til Pilates, du kunne prøve det der med de løbesko, du kunne styrketræne derhjemme, du kunne lave noget tai chi, eller du kunne måske også lige frem begynde at klatre på vægge. Ikke din egen, det er måske lidt svært, men ude på nogle klipper. Prøv det af, vær nysgerrig, prøv noget andet af, se hvad rører sig egentlig lige for tiden. Hop med på et af de der hold, de har nede i centret, hvis du er tilmeldt sådan et for eksempel. Prøv det af, vær nysgerrig. Kan du ikke lide det efter 2-3 gange? Så er det måske ikke lige nu, og det er helt okay. Men vær nysgerrig. Og så husk på det her med, at når vi snakker mindset også, at du kan ikke alt på forhånd. Så hvis det er sådan, at du prøver at gå i gang med et eller andet, og siger, okay, nu kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve at nå op på at løbe 5 km. Det skal du ikke gøre i første hug. Og du skal ikke få følelsen af nederlag, hvis det er sådan, at du ikke kan klare det. Den dag, hvor du så har ifølge planen, du har måske fulgt en fin plan, du har fundet på internettet, og hvis det så ikke lykkes, så er du der bare ikke endnu. Så kan det være, det lykkes næste gang. Så husk på generelt det her med, at du kan ikke være verdensmester i første hug. Du bliver nødt til at træne, du bliver nødt til at gøre det lidt ad gangen. Sådan er det med alle vaner. Det skal inkorporeres en lille bitte smule ad gangen. Så er der jo bare de der dejlige typer, som så godt kan nogle ting fra starten, og det er pissefedt. Men det er bare ikke givet, at det er sådan. Så giv dig selv lov til at fejle. Vi lærer utrolig meget af fejl, men bliv ved. Prøv det af. Stadig være nysgerrig. Klap dig selv på skulderen og sige, okay, så læg dig ned med en turkiks. Det er så fint. Og så hiv dig selv op i nakken dagen efter og sige, okay, så prøver vi noget andet, eller jeg gør det igen. Så have en positiv tilgang til det. Kig altid efter det positive. Jeg kan ikke endnu. Så vi er altså hermed lige kommet omkring de 3 søjler. Sundhedskontrakten, mindful movement og dit mindset. Det giver altså, hvis vi lige sådan skal summe det op, øget energi og produktivitet ved at bevæge dig. Og det behøves, som sagt, ikke at være lang tid. 5 minutter er fint.
Har du lyst til mere? Giv den gas. Du får en bedre selvtillid, du får en bedre selvindsigt. Altså den her med mavefornemmelsen, ikke? Den får du mere kontakt med. Måske har du den allerede, måske glemmer du bare lidt at lytte til den en gang imellem. Kom ud og bevæg dig, så er jeg sikker på, at den vil skrige til dig. Og så får du altså faktisk også en større kærlighed til dig selv, fordi at du vil få, som sagt, det her bedre selvbillede, større selvtillid, fordi hey, okay, det kunne jeg godt, det der, nu har jeg lært det her, eller jeg fandt ud af, at det der var ikke mig. Men at du prøver dig selv af, det giver bare en bedre selvtillid og større selvværd. Og så spreder det her med motion, det her med bevægelse, det spreder sig også nogle gode ringe i vandet. For det første, så gør det altså lidt nemmere at kigge på sådan noget som kost for eksempel, som selvfølgelig også er rigtig, rigtig vigtigt for din sundhed. Men lad os tage lidt af gangen, ikke? Men det er bare nemmere at tænke, okay, nu kommer jeg faktisk ud og får bevæget mig, så kan jeg måske godt spise det, jeg har lyst til, eller så kunne det da godt være, at jeg faktisk har lyst til at skippe de der så lidt forbudte, der er ikke noget, der er forbudt, men det jeg måske egentlig før ville have truffet af knap så gode valg, så kunne det være, at jeg bare kunne spise halvdelen af det, og så spise en salat ved siden af. Eller hvordan det nu skal være, men det er bare nemmere at træffe fornuftige valg i forhold til kosten, hvis man også er på vej med det andet. Eller omvendt, man kunne i teorien også starte med kosten, og så gå den anden vej. Det spreder sig bare, og man får lyst til mere. I og med at du får mere energi, så bliver du også mere produktiv, du får større kreativitet, du får lyst til at prøve noget nyt af. Du kan mærke, hvordan du bare kan favne det hele, hvordan du bliver i bedre humør, også når arbejdsdagen er omme. Og så giver det altså også bare en kæmpe motivation, når man sådan stille og roligt enten kan mærke, at man bliver stærkere, eller man bliver hurtigere, man har nemmere ved at klare trappen, eller mavemusklerne er ikke helt lige så ømme, som de plejer at være, eller hvad det nu måtte være, at du forbedrer dig på. Og det kan igen også sagtens være i forbindelse med din virksomhed, at du bare kan mærke, okay, det er fedt det her, det kører bare. Jeg må faktisk godt holde fri i de her 5 minutter, 20 minutter, en halv time, for lige at motionere, for at få rusket det hele igennem. For det er ikke fordi, du faktisk måske holder helt fri, imens der bliver omstruktureret, der bliver planlagt, der bliver tænkt kreativt. Hvis du har lyst til at dykke ned mere i det her, så skal du deltage i mit minikursus, som starter den 20. januar, mandag den 20. januar, og så løber det frem til fredag, så den 20. til den 24. januar. Det koster dig ganske gratis. Din e-mail, den har jeg allerede. Det er der, at du vil modtage invitationen til en Facebook-gruppe, hvor det hele kommer til at køre i. Du skal selvfølgelig nok modtage e-mailsen også, så du får de her undervisningsvideoer efterfølgende, hvis du ikke kan deltage på et tidspunkt, hvor det er. 5 dage ind i en lukket Facebook-gruppe for jer selvstændige kvinder, som har lyst til at få lidt styr på det her med sundheden, få dykket lidt ned i, hvordan er det nu lige at komme lidt mere i mål, få noget inspiration til, hvad du kan gøre. Vi kommer både til at snakke omkring, trænings- motionsdelen, kosten, værdierne får vi dykket ned i. Så de her 5 dage er altså sådan en god terning af alt det, som du skal bruge for at komme rigtig endnu bedre godt i gang med 2025. For at opbygge din sundhed, din fysiske og mentale sundhed, og få et større indblik i, hvordan at du får et mere harmonisk og bæredygtigt forhold til din sundhed. Vi ses da.